Der er en sodavand. Den kan du lige tage. Det var en Red Bull, det er ikke en sodavand. Det er sgu da en energidrik. Så har jeg havde en silencer til min skal. Bagved. Jeg kan se ham. Han har stor... Det kan jeg sgu da godt høre. Hvor fanden er han henne? Hvad er hans koordinater? Han er east. Bagved den hvide bygning nu. Møjsæk. Hvad fanden er det? Han bruger en SKS eller hvad? Skal vi ikke blive røvrende af hans ven fra siden af eller andet pis? Det er på flankamp. Ja. Fuck mig, jeg bare der. Ja. Jeg er heldigvis ikke ramt. Hvad sker der for, du ikke kan løbe mellem de her fucking Han løber frem. Han løber stadig bag den der bygning der. Han er stadig bag bygningen. Jeg zoomer herover, kigger herover. Jeg kan se ham. Skyder han efter mig, eller dig, der skyder? Nej, det er mig, der skyder efter ham. Jeg holder ham bare lige tilbage. Han er stadigvæk derovre. Han har en ven. Headshot. Fuck, du er vild, mand. Jeg skal lige gemme her, hvor du siger, at jeg er vild.